Denne forelæsning handler om narrativ praksis, men den handler ikke om fortællinger. Så det centrale i en narrativ praksis er ikke narrativer, er ikke fortællinger. Det centrale i en narrativ praksis er den respons, man giver og får på fortællinger. Og det er det, der kaldes bevidning. Når jeg har talt med den person, jeg skal tale med i dag, så er der en skrivepause. Så er der en skrivepause, hvor I skal bevidne det, som personen har fortalt. Fordi det er først, når vores ord eller udtryk bliver bevidnet, at de bliver virkelige. Jeg ved ikke, om der er nogen af jer, der er gået i psykoanalytisk psykoterapi, hvor terapeuten sidder som sådan en blank skærm. Man siger ikke noget, terapeuten siger ikke noget. Så siger man noget, terapeuten skriver det måske ned. Eller også bliver der ikke sagt noget. Man risikerer at blive skør i hovedet af det, fordi man ikke får nogen respons. Den mest magtfulde respons er ikke at give en respons. Fordi det, man har sagt, det står så og svæver i luften. Jeg har selv gået i psykoanalytisk gruppeterapi i 3 år. Jeg tror ikke, det har hjulpet andet, end jeg har fået studeret en masse skosnuder, man sad og kiggede der, og efter 20 minutter sagde terapeuten, det der er en tavs gruppe. Jeg tænkte, hold kæft, hvor får terapeuten det fra? Så kunne man sidde lidt og grunde over det. Åh, for satan. Nej, det der er centralt, det er, at ens fortælling bliver bevidnet. Og det er det, vi skal tale om i dag. Fordi I skal bevidne, hvad hedder hun? Marie-Louises fortælling. Bevidning består af ordet vidne. Og Johannes Møllehave er berømt for, eller har sagt engang i et interview i Politikken, at grundformen for ordet vidne er på oldnordisk den samme som for ordet ven. Så mit vidne er min ven. Der er sikkert nogle af jer, der har haft vidner, eller har haft venner tilbage fra måske børnehavealderen, måske folkeskolealderen, folkeskolen de første år. Der er nogen, der har kendt jer altid. Men hvis I ikke har vidner til vores beretning, nogen, der kan bekræfte vores beretning, så forbliver den usikker og usammenhængende. Wittgenstein sagde det på følgende måde. Han sagde, knowledge is based on acknowledgement. Altså viden er baseret på bevidning, bekræftelse. To acknowledge er at bekræfte. Så bekræftelse er grundkategorien for alt liv, ikke anerkendelse. Alt det der anerkendelsespjat var jeg med til at introducere i starten af 90'erne her. Jeg beklager det. Det gik galt. Jeg skal have anerkendelse. Det blev forvekslet med ros. Mine børn sagde, da de var små, far, far, se mig. Og jeg sagde, nej, hvor er du dygtig. Så sagde de, forkert svaret, jeg bad ikke om at blive evalueret. Jeg bad om at blive set. Så når vi ser noget, når vi registrerer noget, så bekræfter vi, og vi bevidner. Men intet med, nej, hvor er du dygtig, for så evaluerer vi. Så bevidning handler om, at man bliver bekræftet. Noget af det, man har sagt, er blevet hørt. Så derfor er det centrale i narrativ praksis ikke det at fortælle sin historie, men det er det, der ens historie bliver bevidnet og bekræftet, så man er sikker på, at man er blevet hørt. Fordi hvis man ikke bliver set, og man ikke bliver hørt, eksisterer ens oplevelser ikke, så eksisterer man ikke, så hænger man og svæver og blafrer. Det er det, der er centralt i narrativ praksis. Og I vil sikkert se det, når jeg taler med personen i dag, at jeg gentager undervejs, hvad hun har sagt. Det, jeg har noteret, du har sagt, jeg skriver det på disse flip-over-plancher, jeg kunne også skrive det på tavlen. Det gjorde vi, tror jeg, dengang her Pia blev interviewet. Pia, der var en gang, hvor der var en person, som ikke kom og sagde, er der ikke nogen af jer, der sidder her, der har lyst til at tale om noget, hvor Pia var frisk og sagde, jo, jeg vil sgu godt tale om noget. Jeg tror, vi fyldte hele tavlen med alt muligt, ikke Pia? Sådan var det. Sådan så, at jeg skriver op, og det er en måde at bekræfte det, der bliver sagt på. Og jeg gør det mest af alt for at kunne huske. Fordi ellers så løber det ind i mine egne fortolkninger og tanker, og så jeg noterer det. Men bevidning
er det, der er det stærkeste element i narrativ samtalepraksis. Så derfor vil jeg gennemgå bevidningens kategorier med jer. Så når jeg har talt med personen, jeg skal tale med, så bliver der en skrivepause på cirka en halv time, hvor I skal skrive et bevidningsbrev. Og det vigtigste i dette bevidningsbrev, det er, den første kategori hedder udtrykket. Og det er the expression. Så det første afsnit i sådan et bevidningsbrev, det er kære, og så navnet. Det jeg især hæftede mig ved, du sagde, var. Det der gjorde indtryk på mig, du talte om, var. Hvor man bruger personens egne ord. Det er så vigtigt, at det er personens egne ord. Hvad enten det er ordret citat, eller det er noget af det, jeg hæftede mig ved, du sagde, var, da du talte om. Er I med på det? Så I skal ikke starte brevet med, tusind tak, fordi jeg måtte overvære samtalen, eller hvor var det modigt af dig at komme, eller nej, hvor gjorde det indtryk. Er I med på det? Nu karikerer jeg lidt for overskriftens skyld. I skriver, kære, det jeg især hæftede mig ved, du sagde, det der virkelig gjorde indtryk på mig, det der stod frem for mig af det, du sagde, var det. Er I med på det? Så vi tager udgangspunkt i noget af det, personen har sagt. Det er den første kategori. Fordi hvad er effekten, når personen, når man refererer til noget af det, personen har sagt, det er, at personen føler sig hørt. Bevidning handler om, at man føler sig hørt. Og man eksisterer først, når ens oplevelser, ens fortælling, ens stemme bliver hørt. Så man skal først og fremmest have sin stemme hørt. Derfor er fortællingen et overbegreb for begrebet stemme. Alle stemmer skal høres. Hvad enten det er en familie, en gruppe eller par. Og frem for alt, så skal man jo høre sin egen stemme. Men ens egen stemme er som oftest tavs. Kan vi tale om en af de andre gange. Ens egen stemme er som oftest tavs. Det tager lang tid at finde sin egen stemme. Det er det, vi forsøger at hjælpe personen med i dag, at finde sin egen stemme. Så den anden kategori, det er den kategori, jeg kalder for færdigheder. Og det refererer noget til noget, som personen kan. Det, jeg fornemmer, du kan, det er dette. Fordi du fortalte, at du gjorde. Så den kategori med færdigheder relaterer sig til nogle handlinger, til en handling, personen har udført. Og hvorfor nu denne kategori? Jo, filosofen Olf Kirkby siger, at et menneskes hemmelighed ligger i dets kunnen. Altså, hvad er det, du kan? Men der er så få af os, der formår at sige, hvad vi kan, altså hvad vi er gode til. Min ældste datter Nina, der sidder dernede, har lige lavet en reklamefilm for HK, der netop skal gøre HK-medlemmerne opmærksom på, at jo bedre de er til at fortælle, hvad de kan, altså tale positivt om sig selv, jo større chance har de for at klare sig godt på arbejdsmarkedet. Jeg har lige hørt, den dukker op på Facebook. Hvor mange er det? 1 million, der lige har set den, Nina? Og hvem var det, der lige har set den? Det er Rebecca. Hvor sidder du, Rebecca? Rebecca sidder inde ved siden af. Men hun sagde, ja, den dukkede også op på min Facebook. Så hvis der er nogen af jer, der ser sådan en Facebook-reklame dukke op med blær dig selv at kende, hedder det. Meget sødt, ikke? Så et menneskes hemmelighed ligger dets kunden. Så derfor så siger vi, noget af det, jeg fornemmer, du kan, eller noget af, og I kan sige, er det ikke en fortolkning? Jo, det er en fortolkning. Det kan være, hun siger, så sagde jeg også til min mor, at hun skulle lade være med det der. Så vil sige, noget af det, jeg fornemmer, det er, at du kan stå op for dig selv, fordi du sagde det og det til din mor, du gjorde det. Er I med på det? Så vi fanger fuglen i flugten og gør opmærksom på, hey, der var der noget, du gjorde der. Eller, jeg startede en fodboldklub, da jeg var 17 år. Ikke? Noget af det, du kan, det er at tage initiativer eller starte noget op. Er I med på det? Så vi leder efter personens færdigheder for at finde frem til personens hemmelighed, for nu at snakke Olf og Kirkbysk. Er I med på det? Den tredje kategori handler om værdier. Der siger vi, noget af det, jeg fornemmer, der er vigtigt
der er vigtigt for dig. Og det knytter an til det aspekt, som vi kalder for dobbelt lytning. Dobbelt lytning er, når mennesker taler om problemer. Jeg har sådan en apotekervægt, som de her, der har været her flere gange, kender. Når mennesker taler om problemer, så er der kun et problem, fordi der er noget, der er vigtigt. Det er derfor, vi elsker at tale med mennesker om problemer. Fordi det er kongevejen til at komme til at tale om det, der er vigtigt. Det vigtigste af alt er nemlig at komme i dyb kontakt med sine personlige værdier og kunne handle i fuld integritet med dem, skriver igen Ulf Fogh Kirkeby. I behøver ikke skrive det lange citat op, men vi taler om værdier, fordi det er det, der styrer vores liv. Men der kommer problemer i vejen, som stiller sig i vejen for det, der er vigtigt for os, for vores værdier. Ikke hvis mennesker siger, jeg føler mig enormt ensom. Hvad er vigtigt for dem? Fællesskab er vigtigt, ikke? Eller, jeg synes, de er så hårde ved mig på arbejdspladsen. Hvad er så vigtigt? Omsorg. Igen fællesskab, men når man tager hensyn til hinanden. Er I med på det? Så sporer man historien til det, der er vigtigt. Så begynder vi at få fortællingen ind, ikke? Men når man bevidner, skal man både holde øje med det, mennesker siger, det de kan, det der er vigtigt for dem. Og man skal prøve på at komme med en metafor eller et billede. Og det, den metafor, jeg kommer til at tænke på, når du taler, det er, jeg ser dig som en fisk i vandet. Jeg ser dig som en delfin. Eller jeg kommer til at tænke på Beatles-sangen It's been a hard day's night. Så et billede siger mere end 1000 ord. Og det kan være en sang, det kan være en dans, det kan være dyr, og det kan være en figur fra litteraturen, Pippi Langstrømpe, det kan være Harry Potter-universet, det kan være hvad som helst. Det er der, hvor I skal bruge jeres fantasi og kreativitet. Så jeg kommer til at tænke på dig som... Er I med på det? Og der er nogen af jer, der var en, der engang sagde, det der med metaforer, det kan jeg sgu ikke. Jeg har en skål til det der med metaforer. Okay, det tog lidt tid, hva'? Der var en anden, der sagde, det der med metaforer, det kan jeg ikke. Jeg var helt blank. Og hun grinede selv efter et par sekunder. Hey. Du er velkommen. Ja, det kan. Det er derfor, man skal være påpasselig med det der med metaforer. Man skal hele tiden være påpasselig med sit sprog. Ikke? Der var engang en gruppe af kvindelige medarbejdere fra et krisecenter, og så var der en, der kom til at sige, jeg kommer til at tænke på en hønsegård, og det skulle hun ikke have sagt. De kunne ikke høre mere. Så man skal tænke på, hvad kan være et opbyggeligt billede? Hvad kan være et opbyggeligt billede? At vi hele tiden er opmærket. Ja. Der ligger, altså vi fortolker jo hele tiden, mennesket er et fortolkende væsen, som Nietzsche sagde, ikke? Men mennesket er først og fremmest et fortællende væsen. Ikke? Så vi kærtegner og slår ihjel med vores ord. Det er derfor, vi skal være så påpasselige med de ord og billeder og metaforer. Men en metafor kan være det hele værd. En metafor kan bære det hele, fordi vi fungerer, vi tænker i billeder. Hukommelsen fungerer gennem billeder. Ikke? Hvis jeg siger, tænk på jeres far, så er det ikke en fortælling om jeres far, men så kommer der et billede af jeres far, eller en situation. Så det er disse små begivenheder, der dukker op. Ikke? Eller hvem det nu måtte være. Okay, det hvor vi taler om, den gæst, der er her. Det, der er det centrale for bevidning, det er i den næste kategori, det er det, der hedder resonans. Det er altså jeres eget liv. I bliver inviteret til at besøge erfaringer, oplevelser, som I kommer til at tænke på, når I lytter til personen, jeg taler med. Det her, det er måske den allervigtigste kategori. Det er der, hvor I fortæller om jeres egne erfaringer. Og det skal være emotionelt. Nu skriver jeg her. Emotionelt.
Hvis personen, der kommer her, taler om ensomhed, hvis det så er resonansen der, nå, vi kender vel alle sammen til at være ensomme. Det er det, der hedder lænestolsinteresse. Hvis jeg så talte med jer, så ville jeg sige, hvad er dine erfaringer med ensomhed? Jo, jeg har mange erfaringer. Så fortæl om en af dem. Ja, jeg kunne fortælle om så mange. I kan godt høre det her. Så I skal virkelig give noget af jer selv. Det er prisen for at komme og få personens historie. Det er I villige til at give noget af jer selv og jeres eget liv. Nogle af jeres egne smertelige erfaringer. Som, det er sikkert, som der er sikkert er tale om. Men det kan også være nogle varme erfaringer. Med personer, der har været der for jer. Eller hændelser eller begivenheder. Så mens I lytter til personen, så sker der ofte det, at I associerer til jeres egne erfaringer. Så er I velkommen til at starte med denne kategori. Den guide, I får. Der er den ene side, den følger denne her slavisk. Den anden side starter med resonansen. Så skriver I kære, bum, bum. Det jeg kom til at tænke på i mit eget liv, da du fortalte det. Så fortæller I en historie, som man som læser eller lytter, oplever man af. Så går I tilbage til, grund til at komme til at tænke på det, det var da du sagde det. Er I med på det? Så når vi nu kan vores skala her, så kan vi godt improvisere. Vi skal bare hele tiden vide, hvad det er, vi gør. Den sjette kategori handler om transport. Den handler om, at på baggrund af det, vi hører, som vi hæfter os ved, på baggrund af at besøge vores egne erfaringer, bliver vi transporteret et sted hen. Vi bliver opmærksom på, hvad der er vigtigt i vores liv. Vi bliver opmærksom på, hey, der er måske noget, jeg skal gøre. Der er måske nogen, jeg skal tale med om det her. I et bevidningsbrev er det ofte, hører jeg ofte, og jeg tror, jeg vil tale med mine børn, eller min søskende, eller min mor, eller min far, eller med min bedste ven om det her. Jeg er blevet opmærksom på noget, der er vigtigt for mig. Så det, Michael White brugte metaforen transport, det handler om at blive transporteret et andet sted hen i sit liv. Er I med på det? Det, som personen, der fortæller, opdager, det er, at man ikke er, at man ikke er alene med sine problemer, og at personen kan bidrage til andres liv. Er med på det? Så grundtanken i bevidning er, at man opdager, at man ikke er alene, og at min historie har betydning i andre personers liv. Michael White sagde, at en bevidning er 4,2 samtaler værd. Så samtaler uden vidner, det er samtaler uden bekræftelse. Så når jeg har samtaler alene, eller hvor jeg ikke har vidner med, hvor jeg ikke har mine praktikanter med, så føler jeg mig altid lidt alene og lidt på røven. Og sådan, ja, I må undskylde, at det kun er mig. Jeg har ikke nogen praktikanter, ikke nogen vidner med. Og så er det sådan, nå, jamen, så må vi jo ligesom klare den med dig alene. Og de kvikke, jeg taler med, de siger, nå, hvordan tror du egentlig, du klarer den uden vidner? Og det, ja, hvordan fanden kan vi finde ud af det? Ikke? Så det er tit, jeg siger, noget af det, du har talt her, jeg kommer til at tænke på nogle andre, jeg taler med. Må jeg fortælle noget om det, sådan i anonymiseret form til dem? Og det tror jeg kunne være godt. Ja, tusind tak. Eller jeg talte med en ung pige forleden dag, og jeg sagde, jeg tror, at mine praktikanter vil kunne lære rigtig meget af at tale med dig. Ikke fordi du som sådan har brug for det, men jeg tror, det vil være godt at få dem. Jamen, det vil jeg da godt stille mig til rådighed for. Er I med på det? Så vi hele tiden sørger for, på en eller anden måde, at give en respons tilbage. Ja, Thomas? Altså, vidner kan det også være, for eksempel, hvis man kan sige, en mor og far og et barn kommer ind, og ja. Man kan sige, de fortvivler om et eller andet med barnet. Er forældrene så også vidner, hvis du snakker med ja, barnet? Ja. Ja, det I kan tro. Forsøg at lave så meget bevidning som muligt, farmor og børn, ikke? Og i dag burde, da der var det her 10-årige barn af de to skolelærer, burde jeg jo have startet med skolelærerne og sige, fortæl om nogle af jeres vanskeligheder med lærer, da I var en 10-12 år og sådan noget. Det burde jeg have sagt. Tak for det. Ikke? Så han opdager, at han ikke er den eneste, der sidder med problemer der. Ikke? En af lærerne var heldigvis sådan, da jeg startede nemlig møde med at sige, fortæl hvad der fungerer godt i samarbejdet, og hvad enkelt er, kan I fortælle, hvad I har brug for hjælp til.
Hvad siger I til, at vi gør det på den måde? Ej, det lyder vældig godt. Så sagde jeg, hvad med, om de voksne starter? Og så læreren sagde, altså jeg er sgu ked af, jeg bliver nogle gange for irriteret og for sur, og kommer til at svare for vristent og vredt. Så sagde, hvad har du så brug for hjælp til? Eller hvad kan være en hjælp? Så sagde han, jo, drengen der, han har jo for et halvt års tid siden tegnet en tegning til mig med sådan en, der eksploderer. Den må jeg da kigge på noget mere. Altså, hvor drengen så får at vide, at han har lavet en tegning, så siger han, har jeg det? Det er da helt glemt. Jo, det er jo en tegning. Hvordan kan vi skabe forbindelser, så vi ikke er alene? Bevidning er den bedste medicin mod ensomhed. Fordi ensomhed er det største problem for mennesker i vores tid. Når man er ensom, bliver man ramt af angst. Og angst er grundkategorien i alle mentale lidelser. Fordi angst er skammens sygdom. Og man skammer sig som en af helvede, man skammer sig som en i helvede, når man ikke kan leve op til de normer, man synes bør. Derfor bliver skam en vigtig grundkategori. Det vender vi tilbage til. Men angst er skammens sygdom, lige så vel som depression er skyldens sygdom. Det vender vi tilbage til nogle af de her. Den sidste kategori, vi kan nå, det er den kategori, der hedder fornemmelsen af mig selv. Så når man skriver sådan et brev her, så slutter man af med, den fornemmelse af mig selv, jeg sidder med, når jeg nu har skrevet til dig, det er, at jeg opdager, at det her, hvis ikke jeg allerede har sagt det, at det her er vigtigt for mig. Eller, jeg sidder med en fornemmelse af mig selv som en, det kan være en metafor. Jeg håber, I har en fornemmelse af, hvor vigtig bevidning er. Og det, at vi ikke sidder her, ligesom og kigger på personen og forholder os til personens problemer. Men I er her for at blive helbredt gennem at lytte til personens historie. Er I med på det? Vi er der ikke for at hjælpe personen. Men det er en hjælp til personen, at I hæfter jer ved noget af det, personen siger, og de relaterer det til jeres eget liv. Der var en gammel græsk filosof, der havde sådan et akademi. Han sagde til de unge mennesker, I tror, I er kommet her for at lære noget, men I er kommet for at blive helbredt. Lad det være min sidste ord. Snak lige med sidemanden om, hvad der har gjort indtryk på jer, hvad jeg hæftede jer ved, eller hvad jeg tænkte på. Så går jeg ned og tager imod vores gæst og gør klar til det her.